Er der modhug? Er der modhug? Nu skal der noget igen. Der er et eller andet. Der er et eller andet på. Det kan ikke bare være strøm. Mm. Det er en lille en, hvis der er noget. Jamen det er stadigvæk fisk. Det kan godt være, at det er bare en gummistøvle. Det kan komme stå. Eller en fiskestang. Eller en fiskestang. En Kan downbreaker. du se noget mit? Ja. Jo, det er en fisk. Hey! En lille torsk. Den er vist under mål. Ja, det er. Beast. Det var en rød. Rød, ja. Torsk, 30 cm eller sådan noget. Ude med dig. Det må vi lige prøve igen. Yep.